Spørgsmålet er, hvem fortæller I jeres hemmeligheder til? Min mor. Jeg elsker min mor. Nej, jeg fortæller det meste til min mor, når hun spørger. Du ved, fordi det er sådan, vi har meget åbent forhold til hende. Altså, du ved, når vi snakker om ting og sådan noget. Taler du med hende om piger og sådan noget? Ja. Det gør jeg faktisk. Også til min far. Ja. Hvem fortæller I jeres hemmeligheder til? Faktisk så har jeg sgu ikke så mange at fortælle mine hemmeligheder til. Hvem fortæller du dine hemmeligheder til? Men jeg har ikke nogen hemmelighed, jeg er faktisk meget kedelig. Lave noget nyt. Altså en hemmelighed for mig, det er nok, hvis jeg har lavet noget, eller gjort noget, eller sagt noget, der har decideret for mig til at få det dårligt. Og så har jeg holdt inde i lang tid, og jeg virkelig vil få det ud. Så bruger jeg for eksempel nogle af mine bedste venner, nogle gange min storebror eller min mor til at fortælle det til. Bare for at få det bedre med mig selv. Og du ved, for at få credit, okay, det skal nok gå det her. Det er godt, du lavede det. Det er godt, du lavede det, fordi du lærer af det, ikke? Egentlig burde vi jo fortælle dem til hinanden. Jeg tror også, vi afslører lidt hinanden nogle gange. Over for vores andre venner. Og selvom vi godt ved, at man ikke må sige det og sådan noget, så kigger vi alligevel lige på hinanden, og så fortæller man det alligevel sådan højlydt. Man giver nok lige et lille sådan nik, sådan, ja, det er okay med den her, og så... Ja, men omvendt, der er nogle kategorier, sådan, som er hemmeligheder, hvor man bare ikke fortæller det. Det er der helt sikkert. Og det kan I godt holde? Ja, det er faktisk ikke engang et problem. Det er bare nogle gange, så ved man godt, så siger man det bare ikke til andre. Yes, jamen tak skal I have. Hvem deler I jeres hemmeligheder med? Altså nu er jeg ikke sådan en, der fortæller alle om mine hemmeligheder. Jeg har dem faktisk mest for mig selv, men hvis det er, så er det mine veninder. Hvad med dig? Det er min kæreste, tror jeg. Okay. Og min lille søster. Okay. Hvem fortæller I hvilke slags hemmeligheder til? Voksenhemmeligheder. Det bliver jo så kæresten. Det er ikke alt, jeg har lyst til, at min mor skal vide, for eksempel. Det er sgu meget forskelligt. Ja. Er der nogen, der er bedre at fortælle hemmeligheder til end andre? De, der ikke sladrer, er jo bedst at fortælle hemmeligheder til, ikke?